Velkommen i haven. Jeg vil vise verdens bedste haveredskab. Det er en japansk håndhakke, og den er fuldstændig uundværlig. Det handler om at få fjernet de uønskede vækster, mens de er helt små. For længere hen på sæsonen, der når de jo en anselig størrelse. Det er altså et fantastisk redskab. Håndhakken, den løsner jorden. Det er nemt at komme til, og det er en leg at luge. Nu skal vi i haven.